Velkommen til denne screencast omkring stryknin. Stryknin er et giftstof, og dens opbygning ses på billedet herunder. Formen for stryknin er C21H22N2O2. Stryknin er også bedre kendt som rottegift. Stryknin er et meget uopløseligt stof. Det skyldes, at størstedelen, det som ses inden for cirklen her, er meget upolære. Det skyldes, at bindingerne her imellem har en elektronegativitet på 0,5 eller derunder. Og da den del her er upolær, og vand, H2O, er et polært stof, kan de ikke opløses i hinanden. Det vil sige, at når det her stof bliver puttet i vand, så alle molekylerne stryknin er opbygget af dem her, som er inden for cirklen, vil masse sammen til en klump, for ligesom at komme væk fra vandet, fordi de er hydrofobe. Der er dog denne lille del heroppe, hvor det er en binding mellem et O, som er den røde, og et C-atom, som er den sorte. Den her binding er en hydrofil del af atomet. Det skyldes, at den har en elektronegativitetforskel på cirka 1. Og da den er polær, så vil den være hydrofil i vand, fordi vand jo også er polær som sagt. Det vil sige, at når den her store del inden for den store cirkel har klumpet sig sammen til en klump, så vil den her lille, i det tilfælde røde knop, stikke ud på det, fordi den kan lide vandet og gerne vil ud i vandet. I forhold til risiko og sikkerhedsforhold inden for stryknin, så har stryknin to advarselsfirkanter. Den ene er, at den er meget giftig, og den anden er, at den er miljøfarlig. Derudover har den 3 H-sætninger. Der er den første H310, som betyder, at den er livsfarlig ved hudkontakt. Så er der H300, som vil sige, at den er livsfarlig ved indtagelse. Og så er der H410, som vil sige, at den er meget giftig med langvarig virkning for vandlevende organismer. Derudover har den nogle P-sætninger. Den første er P264, som er, at du skal vaske, hvad der så har været i kontakt med det her stryknin grundigt efter brug. Så er der P273, undgå udledning til miljøet. P280, være beskyttelseshandsker, beskyttelsestøj, øjenbeskyttelse, ansigtsbeskyttelse. P301 plus P310 i tilfælde af indtagelse, ring omgående til en giftinformation eller en læge. P302 plus P350 ved kontakt med huden, vask forsigtigt med rigelig sæbe og vand. Og så er der til sidst P310, som er ring omgående til en giftinformation eller en læge. Angående hvor giftig den er, så måles det jo i LD50. Og vi har fundet en LD50 for 2 forskellige dyr. Vi har LD50 for rotter, som er på 16 mg per kilo, og det er, hvor strykninen er blevet indtaget oralt. Og så har vi for mus, som er på 2,35 mg per kilo, og igen er strykninen indtaget oralt. Og de her tal vil sige, at stoffet er utrolig giftigt. Dermed kan vi jo sige, at stryknin vil være et godt morvåben. Det skal dog tænkes på, at vi jo tidligere har påvist, at stoffet er meget uopløseligt. Så hvis du for eksempel vil forgifte en ved at opløse strykninen med vand, og så forgifte den igen, så duer det ikke, fordi strykninen jo ikke er opløselig i vandet. Du skal derimod finde noget, som er et upolært stof og opløst i. Det kunne for eksempel være noget sovs, eller at du har opløst det i noget olie, som du så har startet et stykke kød i, eller også så kan du jo blande strykninen i en chokoladekage for eksempel. Det skal jo dog siges, at
stryknin er utrolig bittert, så hvis det er et chokoladekage, man vil lave, så skal man have utrolig meget chokolade i, eller kakao i, for at skjule den her bitter smag fra strykninen. Det skal dog også siges, at stryknin er utrolig svært at få fat i, fordi det jo er så giftigt. Hvis du vil skadedyrsbekæmperne, som bruger den her stryknin, som rottegift fx, de har en speciel tilladelse fra politiet til at må anskaffe sig strykninen. Og for at du får den her tilladelse, skal du igennem en hel masse krav om, at du har været i noget uddannelse for at kunne arbejde med det her, og du skal ligesom have en grund til at have det, så der er mange sådan, det er mange sådan ting, du skal årsager til, at du får lov til at må få det her stryknin. Så i realiteten er stryknin et utroligt dårligt mordvåben